Nå, Niels, 48 timer før det går løs, kan du overhovedet blive nervøs over sådan noget her? Ikke endnu, men jeg kan sagtens sige noget. Sagtens ved sommerfugle. Sommerfugle er godt, men den skal også stoppe der, og man skal jo ikke blive nervøs. Altså. Så. Har du en god fornemmelse for, hvordan det skal gå på lørdag? Jeg har lige spist gulasch i hvert fald. Hvad? Det er en god start. Så fik vi også det med. Mm. Jeg glæder mig til at dele min sang med folk. Mm. Den er jo ny, og jeg har ikke delt den særlig meget. I hvert fald slet ikke live. Så det bliver fantastisk jo, altså at få 12.000 mennesker. Og et par kameraer, så den kommer endnu videre derudad. Så det glæder mig til. Du har haft din første prøve her i dag. Fortæl lidt om, hvordan det gik inde i den der ret store hal, som det jo egentlig er. Jeg synes ofte, at de her prøver er ret hektiske og lidt kaotiske også, fordi der er så mange, der skal få noget ud af dem, ikke? Men det gik okay på nogle måder, og der er noget, der skal blive bedre stadigvæk. Kan vi komme lidt nærmere ind på det, hvad det er for noget, Niels, der skal gøres bedre? Jamen, jeg har en udfordring, fordi jeg har givet mig selv en udfordring. Jeg har sagt, at jeg føler, at jeg har en sang, der har lidt en rejse over 3 minutter. Det har sådan set lidt været en mål for mig, fordi at det tror jeg er rigtig vigtigt for en Grand Prix-sang. Men det har jeg så prøvet at underbygge, og denne her gang vil jeg spille spillets regler med et lille gimmick. Oho. Og et gimmick, som ikke nødvendigvis fremstår som et gimmick, eller i hvert fald som ikke sådan virker, du ved, sådan noget meget søgt. Ikke for mig. Det er det, at jeg godt, hvis jeg skulle lave en, jeg får sit sådan følelse af med den her sang, gå ned ad strøget og så synge den og betragte folk og betragte mennesker. Og så den der ting med at gå, det er så inkorporeret ved at få et løbebånd, jeg kan gå på. Og det er jo. Og det ruller ikke, eller hvad er det, der er problemet? Jo, det ruller, men jeg synes måske, det er meget tydeligt lige nu. Og det kan jeg ikke finde ud af, om det er godt. Altså, det er jo både godt og skidt. Men jeg vil jo helst bare kreere illusionen af, at jeg går, men jeg bliver stående. Så det kommer til at virke sådan lidt sådan, ligesom musikvideoen. Altså. Så. Er det så lidt et irritationsmoment i øjeblikket, altså at du skal bruge kræfter på noget, som egentlig burde være i orden? Jamen, lad mig bare forblive venner med alle og sige, at hvis det er i orden på lørdag, så er jeg glad. Hvis der er nogen, der kommer og siger bagefter, hold kæft, hvad er det for noget at tage et løbebånd ind og lige en fitness.dk, så bliver jeg måske lidt ked af det. Så vil jeg sige, hvis det bliver den overordnede overskrift efter min performance på lørdag, så tror jeg, jeg bliver ret træt af, hvis ikke det, så livet. Så. Top 3. Hvordan er din, hvordan ser, har du hørt de andre sange i øvrigt? Hvordan ligger du selv, synes du? Jeg har ikke hørt de andre sange så meget. Jeg har hørt nogle af dem. Og top 3, hvordan skal jeg vælge nogle andre, eller hvad? Går du selv i top 3? Er det realistisk? Hvad tror du? Det er mit nye svar på det spørgsmål. Fordi jeg har jo en tiendedel chance. Jeg har 10%. Sådan er det. Og jeg har ovenikøbet en stor udfordring i at overbevise danskerne om at få lov at få en chance til. Altså, jeg fik jo en 13. plads med hjem, og det er selvfølgelig bestået, men det er ikke, det vil jeg jo rigtig gerne revanchere, så det drømmer jeg om.